Danmark og Tyskland underskrev i 2008 en traktat om at etablere en fast forbindelse over Femern Bælt. En vigtig forudsætning for den faste forbindelse er en gennemgribende ombygning af den eksisterende jernbane mellem Ringsted og Rødby. Målet med at opgradere jernbanen er, at vi kan få reduceret rejsetiderne, og vi kan få flyttet noget gods over på jernbanen. Når Ringsted-Femernbanen er parat til at blive koblet på den faste tunnelforbindelse under Femern Bælt, giver den et stort løft til danskerne, til de mange rejsende over landegrænserne, til godstrafikken og ikke mindst til miljøet. Når vi begynder at køre med eltog på strækningen her, så er det jo langt mere miljøvenligt end de dieseltog, der kører nu. Men det betyder også, at hvis vi flytter passagerer over i togene og gods over i togene, så er det klart, at vi kan aflaste miljøet for meget udledning af CO2. Siden 2013 har en lang række anlægsaktiviteter været i gang. Mere end 100 broer er revet ned, ombygget og gjort både højere og bredere for at gøre plads til et ekstra spor. Flere steder er det eksisterende spor flyttet og skarpe kurver rettet ud. Den største kurveændring ligger lige nord for Glumsø, hvor sporet er blevet trukket 200 meter til siden. Et større antal vejanlæg er ombygget. Udover de nye anlæg skal en stor del af den eksisterende jernbane opgraderes. Blandt andet med udskiftning af skinnerne på store dele af strækningen, ny sporkasse, etablering af dræn langs banen og flytning af kabler i undergrunden. Desuden skal flere dæmninger forstærkes for at tillade en hastighed helt op til 200 km i timen. Banedanmark har bygget en ny dobbeltsporet jernbanebro over Masnedsund, hvor sporet derfra bliver ført hen til den nye Storstrømsbro, som Vejdirektoratet bygger. Vordingborg station er blevet ombygget omfattende, og de øvrige stationer på strækningen får gangbroer med trapper og elevatorer, og i Holeby bygges der en helt ny station. I dag kører godstrafikken med jernbanen via Jylland fra Hamborg over Kolding til København. Og vi flytter godstrafikken herned til Femern Bælt-forbindelsen, så vil det være muligt at frigive noget af kapaciteten på jernbanen, specielt over Fyn til Ringsted, så der kan køre flere passagertog mellem København og Fyn og Jylland. Hele Femern Bælt-projektet er Danmarks største infrastrukturprojekt med et samlet budget på over 62 milliarder kroner i 2015-priser. Samlet set, når projektet er færdigt, så har vi opgraderet jernbanen hele vejen fra København til Lübeck, og det er en strækning på 280 km, som virkelig giver et gevaldigt løft for jernbanen.